Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. I dag skal jeg fortælle jer om en lille smart dims. Og det er denne her Clover, Macaroon, Macaron. Jeg ved ikke, hvordan siger man de der fine kagenavne. Men i hvert fald så ligner den her en, nu kalder jeg det for en Macaroon. Det er en lille nåleholder, det vil sige, at der er en lille magnet i. Og så er der samtidig en nålesliber. Så den ene side er magnetisk. Så når man holder ned her, så sker der ingenting. Her er ingen magnet. Og når jeg vender den om her, haps, så sluger vi alle nålene op. Og tanken med den her lille ting, det er, at den er sådan set meget præsentabel inde på sofabordet, eller hvor I nu har sytøjet med ind. Udover at holde nålene, jamen så kan man også bruge det her lækre chokoladefyld, som er en blanding af nogle materialer, som gør, at man kan slibe sin nål, så man simpelthen får en spejlblank nål til, når man skal sy mange sting i for eksempel patchwork. Så en nålesliber og så en fin lille magnet til at parkere dine nåle på, så ikke de ender i sofaen for eksempel. Så bare lige en lille information om vores Clover Macaroons. Rigtig god fornøjelse.